Hej. I dag er Carbergs køkken flyttet til Oslo, her hjemme i vores lejlighed. Og grunden til det er egentlig fordi, at vi skal have fisk i aften. Fisk i ovn med grøntsager og lidt snil og snaller. Og så tænkte jeg, at vi kunne lige så godt lave en video. Eller jeg kunne lige så godt lave en video. Og så se, om det jo måske var noget, I også havde lyst til at lave. Ingredienserne består af gulerødder, pastinak, porer, tørre tomater. Ja, så fik vi skrællet grøntsager. Næste skridt er egentlig bare, at de skal skæres i sådan lidt rustikke stykker og i fadet. Det er ikke så vigtigt, hvordan stykkerne bliver, men de må selvfølgelig godt være sådan rimelig ens formet, sådan at der ikke er nogen af dem, der skal have en halv time, og andre, der skal have 10 minutter. Den her ret, den skal sådan set laves af to omgange. Og det er simpelthen fordi, sådan generelt set, så synes jeg, at mange de koger fisk for meget. Man kan simpelthen tilberede fisk i for lang tid, og så bliver det både sejt og kedeligt og alt muligt. Så det jeg gør, det er, at jeg, når jeg er færdig her med mine grøntsager, sætter jeg fadet ind i ovnen på 200 grader og varmluftovn i cirka 20 minutter. Jeg venter så lang tid, så jeg kan se, at grøntsagerne så lige begynder at få farve på toppen. Det her, det er soltørrede tomater. Og man kan selvfølgelig godt bruge almindelige flåede tomater eller friske tomater, man skærer i stykker, men de her soltørrede tomater er bare, de giver bare en helt anden lækker smag, søde og fuld af smag i forhold til almindelige tomater. Så jeg vil anbefale, at I prøver at bruge tørrede tomater i stedet for. Også lidt fordi, at hvis man nu bruger flåede tomater, så bliver det så meget sovset i stedet for. Og det skal den her ret ikke være. Så. Så blev grøntsagerne blandet rundt, så skal de lige have lidt peber. Salt. Og så vælger jeg at bruge fiskebouillon. Der er ingen tvivl om, man kan også bruge grøntsagsbouillon, men det får sådan et skvis i sådan, jeg ved ikke, cirka en deciliter vand. Fiskebouillon ned i.
så skal det have lidt smør. Og så er det i ovnen i cirka 20 minutter. Det er varmt efter ovnen. Yes. Så fik det cirka 20 minutter i ovnen. Som det nok fremgår, så er det sådan lige fået lidt farve. De skal lige have lidt persille. Kører det lige lidt rundt i her. Så det bliver blandet lidt. Så får det cirka 1 dl fløde. Og så skal fisken ovenover her. Det er kulderfiléer. Man kan også bruge, ja, stort set alle mulige andre fiskefiléer, hvad man nu lige har, men i dag blev det kulder. Altså torsk, kulmule, jeg tror det også sagtens man kan bruge for eksempel rødspætter. Og laks vil jeg også tro, selvom så er noget skide opdrætsfisk, det gider vi ikke. Det er forbudt. Sådan. Så kom der sådan et fint lag fisk over. Så tager vi simpelthen bare ost her. Det her ost, det er sådan noget norsk gul ost. Altså det er... Det skal bare være sådan en eller anden gratineringsost, man bruger til. Det er vist ikke så vigtigt. Så. Så ryger det i ovnen igen, indtil osten er fin gylden. Ja, så blev maden færdig. Det fik cirka 30 minutter. Men det kommer nok an på, hvordan ens ovn er. Og hvad kan jeg sige? Det dufter fantastisk. Så, det er spændende at smage. God appetit, hvis I prøver at lave det.